Vi valgte at fjerne nogle af tønderne i vores lager, så man kan klemme sig ind mellem nogle tønder, så gå langt til en meget smal gang, og så en lille rum inde bagved, der har vi fritlagt 20 kvadratmeter, som man ikke kan se udefra. Og der er altså 6-7 meter op til toppen her. Der kan man stå helt hemmeligt inde bagved og nyde en lille whisky. Det er med sådan en lille smuglervar, vi har lavet derinde bagved. Det er til stor morskab for mange mennesker, når de kommer derinde. Det er kun de ganske få, der får lov til at komme. Vi marker, der omgiver destilleriet. Næsten alt smag, undtagen det, der kommer fra tynden, kommer fra kornet. På Hotel Skjern går de rigtig meget op i at bruge lokale råvarer, ligesom vi gør her på Stavning Whisky. Vi synes jo egentlig, at smagen reflekterer Vestjylland. Så har man vores kaos, som er rye blandet sammen med tørv, altså tørvrøg whisky, som er lidt mere bister, fræk og har noget power over sig, som man har herude i Vestjylland også med vinden, og så vejr og regn, og det hele det rusker bare lidt mere. Det her, der både kan være varmt og lækkert ved kysten, sidde i klitterne med fødderne begravet i det varme sand og kigge ud over havet og høre bølgerne rulle ind over kysten. Det er sådan en dejlig, varm fornemmelse. Så jeg kan også godt lide åen, Skjern Å, der løber igennem terrænet. Kvæget, der går og græsser omkring åen, der løber. Det er jo ikke det pulserende liv, vi har ude. Det er mere det liv og den natur, hvor man sætter sig ned og reflekterer og nyder området på den anden måde.